Hej og velkommen, mit navn er Benjamin, og jeg håber I er klar på at lære noget nyt, for i dag skal vi snakke om Game Maker helt generelt. Men først vil jeg gerne lige snakke lidt om min kanal, da det er min første video. Og grundideen er selvfølgelig at gøre mit bedste for at lære fra mig, og så kan I ellers bare stille spørgsmål i kommentarfeltet, og så vil jeg prøve at besvare dem så godt jeg nu kan. Vi starter helt fra bunden af, så til dem, der knap har åbnet Game Maker før, eller slet ikke har, vi starter dernede, og så bygger vi ellers på. Og jeg kommer kun til at snakke om kode, altså GML, det står for Game Maker Language, det er det sprog, man koder i Game Maker, da jeg ikke gider at bruge drag and drop. Jeg mener, at det er meget bedre at lære kode, da man også kan bruge det til andre ting, så det er det, jeg vil holde mig til, plus at der kommer selvfølgelig også mere frihed, og det er altid godt, når man skal lave nogle kreative spil. En idé, jeg har, det er, at I kan indsende spil til mig, og så kan jeg give dem et lille forsøg og lægge det op på YouTube, og eventuelt komme med noget feedback. Måske en gang om ugen eller et eller andet, men det må vi se på. Det er en ting, jeg overvejer, som jeg tror kunne være sjov, hvis der altså er nogen, der gider at se mine videoer. Og ellers så skal I være meget velkomne til at bare foreslå emner, jeg kan snakke om nede i kommentarfeltet. Men umiddelbart tænker jeg, at jeg vil snakke om et platformerspil til at starte med, eller lave et platformerspil. Og så skal I så bare, eller så kan I forhåbentlig følge så godt med som muligt. Og vi starter med et overblik over Game Maker og ser på, hvad det er. Og det kan måske godt se lidt frygt indgydende ud fra start af, men det skal I ikke være bange for. Det er ikke så svært. Man skal bare lige ind i det, ligesom med så mange andre ting. Så heroppe øverst, der har vi vores file, som i så mange andre programmer, hvor man laver et nyt projekt, åbner, importerer og gemmer, som er altid vigtigt. Og man kan eksportere sit spil her. Det er jo godt at vide, hvis man skal have sit spil ud til verden i hvert fald. Og de andre skal vi ikke rigtig bruge for nu. Og her, det er egentlig også bare en hurtig save, så man ikke behøver så klikke herop. Og den her toolbar er generelt bare shortcuts. Lige ud over den her. Og det er det, man bruger til, når man skal lave sit spil. Om det skal være til Windows, eller Mac, eller hvad det nu skal være til. Så, okay. Det vi har her, det er det, man kalder ressourcetræet. Eller det vil jeg i hvert fald kalde det på dansk. Og det kan man sige, det er din byggesten til dit spil. Det er de ressourcer, som du bruger til at bygge dit spil op. Og de er delt op i forskellige mapper. Og dem, jeg vil have, I skal koncentrere jer om her i starten, det er sprites, backgrounds, objects og rooms. Så altså grafik og billeder og så videre, det hører ind under sprites. Backgrounds, ja, det er baggrunden. Så baggrunden til dine baner og så videre. Noget man ikke kan ændre. Eller i hvert fald, spilleren kan ikke reagere på det som regel. Og objekter, det er dit spil består af. For eksempel, din spiller, han er et objekt, dit våben er et objekt, og det er her, du skriver din kode, og former dine objekter, og fortæller dem, hvad de skal gøre, osv. I dit rum, det er her, du opdeler dit spil i. For eksempel, du kan have et rum til en menu, du kan have et rum til bane 1, du kan have et rum til bane 2, osv. Så det er sådan, man bygger spillet op. I Game Maker i hvert fald, så opdeler det i de her rum. Og jeg tror bare, at vi tager det fra toppen af, og så ser vi på det. Så den første, det er sprites. Og måden, man laver en ny sprite på, det er højreklik, og så create sprite, eller herop, create a sprite. Det er lidt hurtigere herop, og det plejer jeg at bruge. Så hvis man trykker her, så kommer den her boks op. Og som I kan se, så åbnede mappen sig herude, og der kommer en lille sprite her. Der kommer en sprite ved navn sprite 0. Og det er det samme navn, som står her. Og det kan man bare ændre. Så det jeg normalt gør, det er at skrive SPR for sprite. Og
det er bare sådan, så jeg ved, at okay, det her det er en sprite, og det er lettere at henvise til senere i sin kode. Og så laver jeg en underscore, da man ikke rigtig bruger mellemrum i navngivning af nogen som helst ting i programmering. Som regel bruger man ikke mellemrum i hvert fald. Og så erstatter man det med en underscore, eller et stort bogstav til næste ord. Det er lidt forskelligt. Jeg bruger underscore. Så sprite player for eksempel. Og det man gør, det er, at man kan loade en sprite, det vil sige en, man har fundet på nettet, eller en, man har købt, eller en sprite, man har tegnet i for eksempel Photoshop, eller GIMP, Paint, whatever. Men GameMaker kommer også med sit eget lille tegneprogram, hvis man ikke har nogen af de andre. Og det er et helt udmærket tegneprogram. Her der kan man klikke Create a New Sprite, og så spørger den lige om nogle dimensioner, bredden og højden. Vi tager en 32x32 for nu, og så kommer den her frem. Og den kan man så dobbeltklikke på, og så kommer du herind. Og du kan zoome med musehjulet. For nu så laver jeg bare lige en lille blå spiller, sådan der. Og så kan man se, at så kommer han frem herop. Og så kan man ellers tilføje flere, og det er til, hvis man vil lave en animation. Så kan man se et lille preview her, og hvis jeg nu havde for eksempel en mand her, og så her der bevæger han sig lidt mere, så kan man lave for eksempel en løbeanimation, og så kan man se det her. Men animationer, det venter vi lige lidt med. For nu er vores spiller en blå firkant. Baggrunden, det er helt samme princip. Højre klik, og så tryk Create a Background, og nogle gange så gør den lige sådan der, sådan der. Det er når jeg sidder og optager, så går det lige koks nogle gange. Her på samme måde, navngiv, der bruger jeg BG som regel til at indikere, at det er en baggrund, og så det kan være for eksempel baggrund i level 1. Og igen, load en baggrund som fra et andet sted, nettet, noget du har tegnet i et andet program, eller tegn din egen, og igen, meget simpelt. Okay, og du kan ændre dine dimensioner heroppe, hvis du trykker på den der. Så. Baggrunden venter vi lige med for nu. Objekter. Det er her, vi skal ind og skrive vores kode. Så hvis vi skal lave et nyt objekt, det er igen højreklik, eller herop, den bruger jeg. Så sker det der igen. Okay, sådan der. Og undskyld mig. Der er en masse knapper her. Og det er det her over, jeg mener, når jeg snakker om drag and drop. Og det vil jeg altså ikke bruge. Det vi kommer til at bruge, det er inde under den, der hedder Control. Og så under navnet Code. Der er en, der hedder Execute Code, men det kommer vi tilbage til i næste video. For nu skal vi bare koncentrere os om, hvordan det, eller hvad det er, hvad objekter er. Så jeg bruger OBJ som en forkortelse for at vise et objekt, underscore player. Så her er det allerede en god idé, at jeg har brugt OBJ og SPR, fordi det her, det er objektet, som der styrer playeren, men det her det er grafikken til playeren. Så de hedder jo begge to player, men uden de her ord foran, der kan hverken jeg eller GameMaker kende forskel, og så ender det galt, når man lige pludselig har 100 objekter og 200 sprites. Så det er vigtigt at bruge dem. Sprite, det er her, du tildeler dit objekt en sprite. Lige nu står der no sprite, og så er der bare sådan en hvid kasse her. Det vil sige, at når du kører dit spil, og objektet ikke har nogen sprite, jamen så kan man ikke se objektet i dit spil. Så hvis du ikke forstår, hvorfor dit objekt ikke bliver vist, jamen så kan det være en grund i hvert fald. Og her der man åbner sine valgmuligheder her, så vil alle ens sprites komme frem, som man har lavet. Men jeg har jo kun lavet en for nu, og whoopty, så bliver den blå. Så det vil sige nu, så er det her objekt, det ligner den sprite heroppe, når man ser det i spillet. Og det objekter i bund og grund går ud på, det er
events, som der, når noget sker her, gør det her. Det er i bund og grund det. Så et event her, det kunne være for eksempel når objektet første gang bliver lavet, for eksempel et skud. Så når du skyder med dit våben i et spil, så kommer der skud ud af. Skuddet er højst sandsynligt et objekt. Når skuddet bliver lavet, hvilken fart skal det så have? Hvilken retning skal det have? Hvad skal det skade og sådan noget? Det er noget, man laver inde i det, der hedder et crate event for eksempel. Så når dit skud bliver lavet, gør det her. Det vil sige, giv den en fart på 10. Kør i retningen, eller flyv med højre, og så videre. Så det er meget kort om events og actions, og hvordan de hænger sammen. Det her springer vi over for nu. Det meste af det er lidt mere kompliceret. Og til sidst, rooms, eller rum. Højre klik, create room. Eller den her op. Det er den, jeg som regel bruger. Og rooms ser sådan her ud. Det er et kæmpe gitter. Whoops. Og man kan køre rundt hernede. Zoom ind og ud med musehjulet. Styre skærmen her. Og det her, det er dit rum. Det er vinduet på dit spil, kan man sige. Så alt det der er uden for det her vindue, det kan man ikke se i spillet. Så det skal være inden for her. Og gitteret, det er med til at gøre det lettere. For eksempel hvis du har lavet en masse vægge eller et eller andet, så kan man ligesom bygge det ud fra det her. Og så det fungerer som sådan et gitter, hvor at den sætter dine objekter fast til specielle punkter eller i specielle intervaller. Så jeg kan ikke sætte det mellem her. Men det interval, det foregår med, det kan man ændre heroppe. Så på x-siden kan man for eksempel, så har jeg større frihed på x-aksen, eller på y også, og så lige pludselig har man mere frihed, så kan jeg sætte en der. Hvis jeg går tilbage til 32 gange 32, jamen så kan jeg ikke sætte en der mere. Så det er i bund og grund det. Og så det skal man lige huske, at man bliver irriteret over, at man ikke har friheden til at sætte det, hvor man vil. Nu har jeg bare sat en masse objekter ind, og det gør man ved at gå ind under Objects. Her, der er en masse bjælker her, så skal man altså ind under Objects. Og Object to add with left mouse, det finder du her. Så alle dine objekter vil komme frem her. Jeg har kun Object Player indtil videre. Og det objekt, du vælger her, det er det, der dukker frem, når du klikker med venstre mus. Så det er ikke så svært. Ups. Og hvis man vil slette hurtigt, så holder man shift inde og højre museknap. Så skal man bare køre hen over dem, så virker det som et viskeleder. Sådan der. Der var lige noget, jeg glemte. Den driller mig rigtig meget i dag. Sådan der. Okay. Inde under settings, der sætter du navnet på dit rum. Og der bruger jeg som regel rm underscore, og det kan være level 1 for eksempel. Og så har du din bredde og din højde på dit rum. Så hvis jeg ændrer for eksempel den her til 102, så kan I se, at så bliver rummet meget, meget smalt. Så det er det heroppe, at man kan ændre sine dimensioner. Hvis jeg vil have et meget langt rum for eksempel. Det kunne være Flappy Bird eller hvad ved jeg. Så det heroppe, det foregår. Ups. Der, okay. Speed, det er i bund og grund bare din FPS. Og til dem, der ikke ved, hvad FPS er, det betyder, hvor ofte skærmen bliver tegnet på et sekund. Så det her tal, det indikerer, at lige nu, så tegner dit spil, eller GameMaker, bliver tegnet 30 gange i sekundet. 30 er et meget normalt tal, men man kan også bruge 60.
Så hvis jeg for eksempel sætter 5, så kommer det til at ligne, at spillet lagger rigtig meget. Mens med 30, der ser det helt flydende ud, og med 60 selvfølgelig endnu mere flydende. Men det siger sig selv, at med 60 gange i sekundet, jamen så skal GameMaker også lave udregninger af 60 gange i sekundet, og derved kræver det mere computerkraft. Så man kan ikke bare sætte den på 3000 frames per second, så det skal man også have i baghovedet. Backgrounds. Du kan vælge ganske enkelt bare en farve her, som den skal tegne. Så du vælger baggrund 0, draw background color, og så farver den bare rummet i en eller anden farve. Men du kan også sige nej tak, og så vælge en af de baggrunde, som du selv har tegnet. Nu har jeg ikke tegnet noget ind i den her, men hvis jeg nu havde tegnet en flot baggrund, så kunne jeg sætte den ind her. Med hensyn til det her med at loope og tegle, det tager vi på et andet tidspunkt. Okay, det er vist egentlig i bund og grund bare det for denne gang. Det er lidt overfladisk, det vi er gået igennem i dag, og højst sandsynligt er det også lidt kedeligt, men det er vigtigt, og det skal gøres, inden man kommer i gang. Synes jeg i hvert fald. Jeg synes det er bedst sådan her. Det skal nok ikke gøres, og jeg håber I kunne lide det, og vi skal til at kode allerede i næste video, så det bliver rigtig sjovt, og så skal vi til at blive nogle super spiludviklere og lave en masse kreative spil. Hvis I kunne lide videoen, så tryk på like og tryk på subscribe, så I kan følge med i de næste videoer, jeg lægger op. Jeg går efter at lægge en op hver dag. Nu må vi se, hvordan det bliver. Ha' det godt. Vi ses.